bruges som passive lysledere i telekommunikationsområdet, men Optero bruger fibrene som et aktivt, intelligent medium til avancerede sensorer, der opfanger, beregner og kommunikerer deres data lynhurtigt. Et bredt spektrum af lys kan rejse gennem den lille kerne af en silika-optisk fiber med minimal dæmpning over lange afstande. For at fremstille optiske sensorelementer skaber et interferensmønster dannet af 2 laserstråler fra en fælles laserkilde en permanent gitterstruktur kaldet en fiber-Bragg-gitter eller FBG ved periodisk variation af brydningsindekset af den lille glaskerne i den optiske fiber. Gitterne er mikrohologrammer i fiberkernen, der er designet og laserindskrevet til at reflektere en specifik lysbølgelængde, mens alle andre bølgelængder tillades at passere frit. Den specifikke bølgelængde, som hvert gitter reflekterer, kendt som Bragg-bølgelængden, ændres eller moduleres op eller ned afhængig af belastning, temperatur eller andre parametre, der stammer fra temperatur eller belastning. FBG bliver en sensor, der selektivt og responsivt reagerer på disse ændringer. Flere gitre, hver med sin egen unikke bølgelængdesignatur, kan tilføjes til den samme optiske fiber og skaber individuelle målezoner. Når temperatur eller belastning får Bragg-planerne i gitterstrukturen til at blive tættere eller længere fra hinanden, ændres den reflekterede bølgelængde sig og bevæger sig frem eller tilbage i spektret. Med andre ord bliver bølgelængden af det reflekterede lys kortere eller længere. Opteros tætte bølgelængde-divisionsmultiplexing-metode ændrer opstillingen fra ledninger per sensor til sensorer per fiber, med op til 100 sensorer per enkelt optisk fiber. For at udnytte det fulde potentiale af disse små, men kraftfulde Optero-designede FPG'er, tilbyder Optero en unik række af datateglesystemer, kaldet interrogatorer, til at tolke deres fotoniske signaler. Opteros iSense-familie af FPG-interrogatorer tilbyder uovertruffen samplingshastighed på tværs af flere FPG-baserede sensorer til de mest krævende anvendelser. De indlejrede intelligente algoritmer ombord på Optero iSense-interrogatorerne gør det muligt for systemet at imødekomme flere til tusinder af FPG-typer af sensorer på en eller flere forbundne fibre, inklusive temperatur, belastning, tryk, vibration, akustisk emission og fugtighed. Opteros indbyggede og cloud-baserede dataanalyse opfanger ubesværet sensordata fra FPG-interrogatoren og præsenterer det for brugeren i en handlingsorienteret form med kraftfulde advarsler, udløsere, afspilning og rapporteringsmuligheder for en ægte end-to-end sensortilgang. Præcise, samtidige målinger af FPG-topbølgelængder muliggør højopløsningssporing af dynamiske spændinger. Sensorens vibrationsfrekvensrespons kan vises. Interfacet opsummerer også vigtige frekvens- og temperaturkarakteristika som en funktion af sensornummeret. Temperaturen kan vises grafisk på forskellige positioner på en struktur og som en tidsfunktion. Anvendelser af denne innovative fotoniske sensorkapabilitet omfatter måling af en række mekaniske, elektriske, fysiske og kemiske parametre for at overvåge og styre vedligeholdelsen af kritisk infrastruktur i datacentre, energiforsyninger, smart infrastruktur, fremstilling, vedvarende energi, forskning og udvikling, life sciences og luftfart og forsvar. Med Opteros sensorløsninger er anvendelsesmulighederne ubegrænsede.